dag. Så jeg tager et iskoldt morgenbad hver dag i en hel uge. Indtil for et par årtier siden var det en luksus at tage et varmt brusebad. Men i årenes løb har tiderne ændret sig, og de fleste er nu vant til at have varmt vand i deres hjem. Men det at skrue ned for temperaturen, når du tager et brusebad om morgenen, kan faktisk være en rigtig god idé, og der er faktisk rigtig mange fordele ved at tage et iskoldt morgenbad. En af fordelene er, at det forbedrer dit humør. En anden fordel er, at det giver mere energi. Et koldt bad kan også styrke dit immunforsvar. Derudover er der en masse andre fordele, som forbedret syn, vægttab og en lavere vandregning. Men når der er så mange fordele ved at tage et iskoldt morgenbad, hvorfor er det så, at der er så mange mennesker, der alligevel vælger at skrue op for det varme vand om morgenen? Inklusive mig selv. Altså, det virker jo også underligt at skulle udsætte sin krop for det kolde gys, lige når man stod op, i stedet for at gå under den varme, dejlige morgenbruser. I den her uge skal jeg tage et iskoldt morgenbad hver dag. Og jeg tror, ærligt talt, at det bliver noget af en udfordring. Jeg er ikke verdens største vandhund, og jeg har aldrig været sådan den helt vildt gode til kolde bassiner i svømmehallerne, eller at være først under på stranden om sommeren. Jeg ved dog, at jeg har en viljestyrke, som kommer til at være en kæmpe fordel for mig, når jeg står om morgenen og skal til at gå ind under den iskolde bruser. Og hvad håber jeg så at få ud af det her? Det ville selvfølgelig være rart, hvis jeg kunne mærke nogle af alle de fordele, som vi lige har hørt om. Men det, jeg håber allermest på, når den her uge er overstået, det er, at jeg ikke er så bange for de kolde brusere mere, og jeg måske endda har en helt ny vane, som jeg kan bruge fremover. Der skal selvfølgelig være nogle regler for den her udfordring. Den første regel, det er, at bruseren eller badet generelt skal starte på den koldeste temperatur muligt. Den næste regel, det er, at jeg ikke må regulere temperaturen. Jeg må for eksempel ikke gøre badet varmere undervejs, hvis jeg nu fryser lidt. Det skal hele tiden være på den koldeste temperatur overhovedet muligt. Og den sidste regel, det er, at jeg skal tage det her bad om morgenen. Det er trods alt et morgenbad, og det skal også være lidt af en udfordring. Og det er altså sværere at komme under en iskold bruser fra morgenstunden af, end hvis man nu gør det om aftenen eller om eftermiddagen. Så badet skal tages om morgenen. Og nu når vi har reglerne på plads, så lad os bare komme i gang med denne ugens udfordring. Jeg skal tage et iskoldt morgenbad hver dag i en hel uge. Lad os bare komme i gang. Det er to af det her eksperiment, og jeg skal til at i min anden iskolde bruser. Og jeg har virkelig, virkelig ikke lyst lige nu. Som i virkelig ikke lyst. Men der er ikke andet at gøre. Jeg må bare springe ud i det. 3, 2, 1. En ting er i hvert fald 100% sikker. Man vågner i hvert fald op. Det er noget helt andet, eller to kopper kaffe, eller hvad man ellers kunne gøre for at vågne op. Det her, det vågner en op lige med det samme. Og det er ret fedt. Anden dag var nok også en af de aller hårdeste dage at tage det her iskolde morgenbad. På dag 3, der tog jeg i sommerhus med min bedste ven Lukas, og i sommerhuset, der havde jeg nogle lidt andre og måske lidt mere fantasifulde muligheder for det her iskolde morgenbad. Det der, det er fyldt op med vand fra haveslangen, og det er koldt. Et normalt brusebad, altså det brusebad, som jeg har taget 2 dage i streg nu, er cirka 16 grader. Og jeg har lige taget sådan en her med ud, og så kan vi lige måle, hvad det her det er. Yes, 12,5 grader. Så noget koldere end det koldeste brusebad. Jeg har ikke lyst. Men nu gør vi det. Godt, det er mig. Jeg kan ikke. Man skal ikke gå stille i det her. Det her, det skal man have overstået. Og bare ned
og hele vejen under. Under med hovedet. Der er koldt bare heroppe. Ej, jeg går ikke med fødderne. F**k, mand. Okay. 3, 2, 1. Nu. Okay, det er vanvittigt det der. Men lige nu, der føles det faktisk næsten varmt at komme op. Det er faktisk rart på en eller anden måde. Vi skal tænde op i saunaen nu. Og sådan fortsatte dag for dag for dag. Og jeg begyndte faktisk at opleve nogle forandringer. Altså for det første så blev det nemmere og nemmere at komme i det her iskolde bad om morgenen. Men derudover så begyndte den rare følelse, som jeg talte om allerede på dag 3, at blive meget mere tydelig. Lige efter man har været i et iskoldt bad, så når man går op eller ud fra bruseren, så får man en eller anden form for varme. Og den er rigtig rar. Det stikker lidt i huden, og man er som sagt helt frisk. Så jeg begyndte altså at kunne mærke nogle fordele. Og nu begyndte jeg ikke kun at gøre det her for at se, om jeg kunne klare den her udfordring. Nu begyndte jeg at gøre det, fordi at det efterfølgende føltes ret rart. Så er det simpelthen blevet tid til det aller sidste iskolde bad. Og jeg glæder mig egentlig en lille smule, både til at skulle ind i bruseren, men også til at det er overstået, og man ligesom har den der gode fornemmelse bagefter, og at vi ligesom har klaret den her første ugens udfordring med at tage et iskoldt morgenbad hver dag i en hel uge. Så lad os bare komme ind og få det overstået. 3, 2, 1. Så har jeg simpelthen klaret denne første ugens udfordring, hvor jeg altså har taget et iskoldt morgenbad hver dag i en hel uge. Men udover udfordringen, så er mit mål med den her serie jo også, om jeg kan finde nogle nye vaner, som jeg kan bruge til at få en endnu bedre livsstil med. Og har jeg så fået noget ud af at tage de her iskolde bade? 100% sikkert. Det var noget af en udfordring i starten, og det var rigtig træls et par dage at skulle under den iskolde bruser. Men fra dag 3 af kunne jeg allerede mærke nogle fordele ved det her iskolde bad. Og det jeg især lagde mærke til, det var, at man får sindssygt meget mere energi. Derudover så er det faktisk ret rart lige efter, man er kommet ud af den iskolde bruser. Og man får den her følelse af varme. Jeg har også kunne mærke, at jeg har været mere produktiv i den uge her. Det kan også være, at der er noget med de iskolde bad at gøre, i hvert fald. Så er det nemmere at komme direkte fra badet og så i gang med noget arbejde. Og så til allersidst, de aller sidste dage, var det faktisk noget, jeg nærmest glædede mig til. Så vil jeg simpelthen gøre det til en vane at tage de her iskolde bade hver morgen? Ja, måske. Jeg vil i hvert fald tage mange flere iskolde bade i fremtiden. Tak fordi du har set med i den her video. Det her allerførste afsnit af min nye serie, Ugens Udfordring. Hvis det er, at du har en idé til noget, jeg kunne lave i næste afsnit af Ugens Udfordring, så må du meget gerne skrive det i en kommentar lige hernede under. Og så vil jeg også godt tillade mig at give jer derude en lille udfordring. Det er ikke særlig tit, jeg spørger om likes. Det tror jeg faktisk nærmest aldrig nogensinde, jeg har gjort, fordi jeg typisk ikke synes, at det passer særlig godt ind. Men i den her video, så synes jeg alligevel, at det er en lille smule passende. Jeg har brugt virkelig, virkelig mange kræfter på at lave det her første afsnit af ugens udfordring, og jeg kommer til at bruge rigtig mange kræfter i fremtiden på at lave de næste afsnit. Så derfor så vil jeg gerne give jer udfordringen, om I kan få den her video til at ramme 500 likes. Det tror jeg faktisk næsten vil være ny rekord på min kanal, og det vil betyde ekstremt meget for mig.
For så ved jeg nemlig, at det er noget, I kan lide, og så er der nemlig endnu flere mennesker, der får chancen for at opdage min kanal og opdage den her nye serie. Ellers så skal I bare have tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i min næste video. Hej hej.